Det var midt i semestret, og jeg havde udskudt alle mine afleveringer til bristepunktet. Den dårlige samvittighed havde snart indhentet mig som en sivbrud, kun få millimeter fra næsehårene. Jeg havde fået indsamlet alle de nødvendige remedier for at få påbegyndt afleveringen. En kop skoldhed filter næring, en sirligt udvalgt Spotify-playliste og den dundrende angst for ikke at få afleveret til tiden. Tolv timer til aflevering. Det burde være til at klare. Hvad man han lavede på disse kanter? Jeg havde ikke set ham, siden vi fik vores emne udleveret. Gad jeg vide, om han var blevet færdig med opgaven? Hvad havde Martin gang i? Hvorfor kom han forbi? Hvorfor lige den her ugennemskuelige sammensætning af bogstaver? Måske prøvede han at fortælle mig noget. Måske var det et spor. Jeg vidste udmærket godt, at man allerede på første semester lærte, at man ikke skulle følge spor fra en upålidelig kilde. Men nu var det ikke første semester længere. Og jeg havde en ret god mavefornemmelse om, at det her nok skulle lede mig hen på noget nyttigt. Thank you.
dag for dig. Se, hvordan Amalias aften blev ødelagt til Volbeat-koncert. Kan mælk give dig kraft? Hvem fra Sexton & City deler du kaffeslag med? Han gav sin mor den bedste gave. Så kan ønske være far. Han med dine tøjer. Søde sommerhjul. Sådan passer din kaffe. Se, hvordan Amalias aften blev ødelagt. Så den sætte deler du kaffe. Næste hun gjorde vil overraske dig. Stop! En time tilbage. Det var sket igen. Nattens lyster havde endnu en gang hævet mig væk fra mit mål. Der var intet andet at gøre, end at hive knofedtet frem og få bullshittet sig til et 0-2. Du har været ude for det, der var værre.